lige prøve bare lige et par kast. Så jeg vil prøve at teste fisk. En ny farve, som skulle imitere en bærstorm. Og den vejer omkring 19 gram. Den er blå på oversiden med orange striber nedad. Og så er den lidt mere, kan man sige, naturfarvet på bagsiden. Glemte du dem? Ja. Det er det ikke lige. Lad os lige prøve. Ja, i hvert fald, du skal passe på den der... Ja. Ja, tak. Første kast. Og den er god. Den er rigtig god. Den er god. Hold op, den er flot. Den er sådan lidt skadet der på bugen. Så er det som om der er et eller andet, der har fat i den. Ja. Skarv eller sådan noget. Se. Og du smuk. Smukke fine fisk. Så. Kommer du igen med det? Kommer du igen, Bitte? Yes. Fedt. Den er ikke så stor, men den er fin.
Ja, den er flot. Ja. Hold op, hvor er du smuk, bitte ven. Det tror jeg. Sådan. Nu går den bare op. Holder godt under, ja. Jeg har omkring en 80 cm fluorkarbon line på i en rød 30'er. Nej, det gider jeg ikke at sige.